Ja, så er vi oppe her. Det er i dag, vi skal til Jylland. Jeg er rekord til Jylland lige nu. Jeg skal lige på arbejde først. Så jeg har taget alle mine bagage med mig, så det er sådan lidt træls. Okay. Som jeg sagde tidligere, så skal jeg ikke lige til Jylland lige nu. Det er først sådan omkring kl. 11. Det er omkring 12. Lige nu skal jeg først på arbejde. Fordi jeg plejer at ringe op hos, nogen op i Holte. Så det skal jeg lige gøre i dag, inden jeg tager afsted. Så det skal vi lige have klaret først. Og klokken er vores 7:30 lige nu. Jeg var op klokken 6, så er det sådan, det er ret smadret. Og det var ikke så godt, når det er nødt til at fuldstændig Og så har jeg fået en ny hårfarve. Yay. Jeg tager bare med rundt i dag, og så... Ja. Så ses vi gerne senere. Ja, så er jeg ankommet, eller næsten. Jeg skal lige ned ad gaden. Jeg er så træt. Altså, det er hårdt. Det gider bare ikke at sidde ordentligt, altså. Men det må jeg leve med. Alt det her. Struggle. Men ja, det skal nok blive en god dag. Jeg skal jeg bare sådan lige rengøre lidt diverse, og ja, så tager jeg så ind til København for at mødes med to mine veninder. Og så tager bussen derfra til Jylland, eller ja, til Jylland. Men vi står i Randers, og så ja, så starter dagen ligesom derfra, ikke? Nå, ja, men nu er jeg ankommet, så nu skal jeg i gang med at arbejde. Ses. Hej igen. Nu har jeg så lige været på gør rent herovre. Det tog mig 2 timer. Ja, det var ikke så slemt, men i hvert fald ja. Nu er jeg færdig, og nu skal jeg tage bussen ind mod København. Så ja, nu skal vi til Jylland. Eller jeg skal så lige mødes med nogle veninder på stationen der, så tager vi afsted sammen, ikke? Så det skal nok blive godt. Jeg er lidt træt. Okay. Så venter vi her. Hey. Vi sidder lige nu i bussen på vej til Jylland. Vi skal sidde her i hvad? 4 timer endnu. Og det er Jeanne og Letizia gad at blive filmet, så hele filmer vi ikke i dag. Men kan du lige sige hej? Hej! Så... Ja. Altså, der er ikke så meget mere at sige end... Vi skal sidde i en bus i 4 timer mere, og det skal nok blive sjovt. Road trip. Dernede. Og jeg er rigtig sulten, så jeg... Ja. Jeg spiser bare løs. Jeg har cookies. Jeg har cookies. Det var bare det mest. Du har også juice med. Det er mega t-shirts. Nå. Hvilken type? Jeg elsker at høre frikadeller. Var det hjemmelavet? Min far har lavet dem. Er der mad? Det tror jeg. Nej, de ser gode ud. De er også gode. Men jeg skal lige spise cookies, så jeg slukker lige. We'll be right back.
Du siger nok bizarre. Ja. Vi var det vores aftensmad. Ja, nu har vi lige spist aftensmad, og så, ja, prøv at se. Vi roder rigtig meget. Og nu skal vi så i gang med at pynte salen. Det er et ret stort område, det er sådan, der er plads til mange mennesker, så sådan, hvilket er ret fedt og ret optimalt, fordi der kommer over 40 mennesker, ikke? Så, ja. Så der. Og ja, så ja, så nu skal vi gerne bynde det hele op, så det er klar til i morgen, og så ja. Så skal vi have fest i morgen. Og det er en surprise fest, så ja. Når Luke, når du ser det her, så er det efter det er en surprise fest, men altså ja. Vi har så fået pyntet salen nu. Alt er gjort klar. Vi skal bare lige have pustet nogle ballon op i morgen, fordi det kan ikke blive op i 4. Ja, det mister luft, hvis vi puster dem op nu, så... Jeg vlogger lige 2 sekunder, ikke? Så ja, i morgen skal vi op puste ballonerne op. Vi har sat alt plads. Der er sodavand i køleskabet, der er bord, der er dækket op, og der er musikanlæg er sat til. Og ja, så nu skal vi bare i morgen, og så skal vi komme op på en resten op og sætte det, der mangler nu at blive sat op. Det, ja. Og så skal vi hen og bestille maden i morgen, og så hente diverse sager i morgen. Så gonna be good. God eftermiddag. Klokken er næsten 12. Nej, skal eftermiddag efter klokken 12. Så god formiddag. Det er lige meget. Det er det samme. Ja, vi er her i Aarhus. Vi stod op for, ja, for et tid siden. Vi har gjort os klar. Og nu skal vi til at spise mormor. Og så efter det skal vi så overpynte færdigt op. Eller går vi og henter ind først? Handle og så pynte op færdigt. Vi handler ind, så pynter vi op færdigt. Og så lidt til, skal vi hente mad og sådan noget. Og klokken 1 skal vi hente kagen. Jo, det, fuck, det er om 45 minutter. Shit. Okay, så vi har lidt travlt. Lidt mere travlt, end vi troede. Jeg skal bruge lige. Hvad hedder det? Ja, så... Ja, vi går ned og spiser morgenmad nu, og så skal vi ellers bare i gang, fordi ellers så får vi ikke gjort alt det, vi skal lave i dag. Så ja, yeah, let's go. Så, vi har lige været over hen kage. Altså, prøv at se sådan... Den er kæmpe. Det er sådan 40 mennesker. Men vi tror, at vi er lidt til overs, ikke? Vi har lidt spist. Og nu skal vi over og se, om den kan passe ind i køleskabet. Forhåbentlig kan den. Hvis det ikke, hvad gør vi så? Ja, vi finder ud af noget. Okay. Så, ja. Bongombe! Jeg skal fylde det hele, jo! Hvor jeg sidder, ikke? Vi går under halvtaget, så det skal regne noget, mand. Jo, vi kan lige sådan en der. Ja, jeg fræger mig sådan her lukke, og han er bare tjekket. Jeg har længere 10 bolsjer.
Jackson, put a lab wig on. Kasi bu doksan yok. Kasi bu doksan yok. Sonra bana hangisini klokken er sådan nu kvart lidt over 6 faktisk, og vi står og skal er i gang med at forberede os, gør os klar til aften. Ja, vi mangler stadig at hente mad, og så hente fødselsdagsbarnet, og ja, lige har alle mennesker samlet, så der er meget, der faktisk skal gøres endnu. Og vi er ikke helt klar, men vi skal nok få det. Vi skal nok nå det hele. Det er en hyggelig fest. Prøv at se vibes, vi skal nok klare det. Ja, vi er så lige taget hurtigt smut tilbage, fordi vi skulle lige skifte hurtigt. Men altså, ja, vi har surprised Luke, og ja, nu skal vi tilbage til festen, og have det sjovt. Ja. Og jeg i Afrika, der faktisk har mange sjove historier derinde. Før vi skulle til Danmark, og mig og Luke, vi sad faktisk sammen og begyndte at græde, fordi vi tænkte, vi skulle skilles og sådan noget. Men... så
Ja, og så udover det, så har vi også haft mange forskellige mænd sammen. Yes, vi fortsætter. Inga. Er du vlogger eller hvad? Jeg er YouTuber. Er du det? Ja, det er mig, der har spurgt. Han er kendt for FIFA 18, ham der. Han er kendt! Han er FIFA 18, alle sammen er FIFA 18. Han er kendt kun i reklamer. Ja, han er faktisk også i reklamer. Jeg skal også filme hjemrejse i morgen. Så det skal nok blive godt, og jeg kan stadig gerne filme det her. Det skal nok blive godt. Look. Yo. Husk at sætte mig med i din YouTube. Og så husk at tag mig. Jeg har ikke set, du er abonnet. Klokken er 3. Jeg har ikke set, du er abonnet til vores YouTube. Jo, jeg har. I skal også gå ind og abonnere til Young Daily. Jeg ligger deres link hernede, så kan jeg gå ind og følge dem, ikke? Jeg ligger dernede, så kan jeg bare gå ind og følge. Følg mig på Instagram. Det er lige bare for at gå ind. Klokken er 3, og nu skal vi skal tage afsat det hele af. Vi skal rydde op, og vi skal hjem og sove. Fordi nogen af os skal tidligt hjem i morgen, og det er sådan, jeg har brug for søvn. Hvad? Jamen, men det tager lang tid, jeg har videoer fra i går. Hvordan redigerer du det? På iMovie. YouTube? Nej. Just snap number. Jo. Du må ikke lade mig YouTube i fred, eller hvad? Nå, nu skal vi rydde op, og så tage mig og sove. Snapchat, Nini, Jungle. Ja. Okay. Yes, vi ses. Nå. Ja. Nu sidder vi i bussen på vej. En mindre i hvert fald, da vi kom. Men vi er på vej hjem til København. Og vi er kommet klokken 7 på hovedbanegården, så vi har lige 5 timer undervejs. Som jeg lige kan bruge. Som jeg lige kan bruge for at redigere den her video. Og så forhåbentlig få den op her til aften. Ja. Så er jeg hjemme igen efter en hel weekend i Jylland. Det var sjovt, det var hyggeligt. Det var rigtig godt. Alt det gik som det skulle, og ja, det var en fantastisk tur. Men jeg er også glad for at komme tilbage til min seng. Jeg har savnet lidt, men altså ej. Det var en sjov weekend. Men det er også godt at være hjemme også, så ja. Yeah. Så er vi hjemme. Jeg er så træt, ærligt. Vi gik i seng. Vi blev færdige med at rydde op ud i sengen i går. I dag faktisk. Klokken, det var været 6. Og så før vi så ud af, at vi behøvede ikke lige at rydde så meget op, fordi de selv ville komme og rydde op dagen efter, så det var sådan lidt... Well. Men... Det ville gøre det alligevel, og så... Nu er jeg hjemme, og jeg glæder mig til at sove. Så er jeg hjemme igen. Ja, det er altså nu, det er så mandag nu, ikke? Altså, men ja, jeg kom hjem i går, jeg var rigtig træt, så jeg fik ikke lige filmet det sidste stykke her. Men altså, ja. Ej, det var en super fed weekend. Og jeg hyggede mig rigtig meget. Og ja, det var super sjovt. Ja, videoen kommer så først ud her. Ja, det er så. Jeg sidder og redigerer den nu, og så er vi færdig sådan om 20 minutter. Og så kommer den op i løbet af aftenen. Men jeg tror først, jeg sådan... Ja, måske udgiver den først i morgen. Så det er måske bedre.
Tak fordi I gad at se med og følge mig på min tur til Jylland. Jeg håber, I vil like og subscribe til min kanal. Og så må I meget gerne give en kommentar nedenfor, og hvilken video jeg skal lave næste gang. Og ja, vi ses.